Den ligger faktisk af ved, hvad skal vi sige, ved, ja, sådan lige her i det afsnit, lige ved indgangen til brysthuden. Hvad gør det? Ja, altså foder, det går igennem munden ned i spiserøret, og så ned i krogen, så bliver det tilblandet nogle safter, med nogle enzymer i en form, skal vi sige, fordøjelse. Og så placerer det sig videre ned i krosen. Nu kan vi lige prøve at se, om den er kvindet her. Krosen, den er åben herovre. Nå, krosen. Dem har I taget fra måske? Nej, det er det. Tror du ikke, den er her ved? Jo, jeg må godt lige lægge det her ud på papiret. Ja, altså, den er her krosen ved den her i hvert fald. Men, altså, ja, alle kan jo nok, lad os lige se. Det var bagud, tror jeg. Ja. Det kalder vi kloakken, fordi urin og afføring, det går ud af samme åbning. Så kalder man det kloakken ved fjerkræ. Her har vi krosen, og det er så leveren, der ligger lige om og omslutter krosen her. Og der skulle, nu kan det jo godt være, at det er revet over spiserøret. Nej, det er det ikke. Det er faktisk her. Og det går så op i, skal vi sige, i mundhulen, ikke? Jo. Og ja, nu er det måske svært at vise, men der er den der kaldt formaven, altså kron, hvor det først korn og den slags, hvad de nu hedder. Det bliver, ja, det kan ikke helt udelukkes. Det korn, det opbevarer sig, om jeg så må sige, nogle timer i kronen, og så passerer det igen herned i krosen. Og nu ved jeg ikke, om I har skåret nogle af de her kroser igen. Jo, det var en der. Ja. Der er sådan fyldt med sand ind i den, eller sten. Eller ja, det er jo, ja, netop. Det er sådan en form for kirtelmave, hvor at de der høns, de skal nærmest have strandskaller, som de optager, og de ophober sig i krosen og formaler kornen, når det så passerer via spiserøret ned i krosen. Så ja, så bliver det gjort til en, skal vi sige, en tynd vælling, som så passerer ud. Der er noget af det her, der var der ikke. Ja, det skal nok, men det har alle nok set. Altså det er, hvad de lige går og finder af småsten og grus og hvad de nu kommer i herhen af. Altså lige tilbage til krogen der, den har noget, der hedder krogforstoppelse, og det er sådan en stagnation af fodret der. Det kan angribe specielt ældre høns og anden fjerkræ. Så må man give noget olie og hvad man kan få det til at passere videre. Men når det så ellers har ligget der informalt her i krosen, så det er jo en kæmpe stor muskel, kan I godt se, ikke? Det smager godt, altså hvis man... Kan man spise den? Ja. Det kan man sagtens. Det er der masser. Det får vi til aften. Ja. Spiser I krosen? Ja. Nej, jeg synes, det smager super godt. Men derfra så går det så det formale foder ned i tyndtarmen, og ja, I kan nok se, hvor lang den er i sin udstrækning. Det er jo en ret så lang tarm. Så kommer man ned til tyktarmen. Det her, det er tyndtarmen, og der kan I så se, der er en lille udposning, og det er blindtarmen. Det er blindtarmene. Har man to? Ja, de to delte. Og ja, så... Og mennesker vi... Nej, vores, den er nu aldrig har set ved et menneske, men der er kun en, og det er også ved andre dyrearter. Vi åbnede en hane, han var længere. En gang mere. Vi havde en hane, vi også prøvede at diskutere. Den havde væsentligt længere. Ja, det kan godt tænkes, ja. Og nu, jamen, vi har jo også med kokcidiose at gøre, det kan grise og kalve få, og især fjerkræ kan få kokcidiose, og man har noget, der hedder tyndtarms kokcidiose. Det er sådan en encellede smuler, der giver blødninger til tarmen, og så får de blodig afføring, og det kan de meget let dø af. Og så har vi en anden tilstand, der hedder blindtarms kokcidiose, som så på samme måde giver blødninger til afføringen, ikke? Men så ellers, når fodret det er havnet herude i endetarmen, så kommer det fra nyrerne, og urinen fra nyrerne går så
sammen med afføringen ud i det, vi kalder kloakken. Nu er den, jo, der er vist lige en lille åbning her, men det er så... Hvor er nyren? Ja, de sidder jo sådan oppe i ryggen her, Ja, så de i er jo nok bugen, ikke også? ødelagt. Ja, de er ikke nemmere at se. Nej, så det her kan alle se, hvad er. Hjertet. Hvad vil du tro, det er? Hjertet. Ja, det er korrekt. Og det her, hvad vil I tro, det er? En lunge. Ja, altså, ja, vi kalder dem luftsækkene ved fjerkræ. Og det er, han er sagt, lidt sjovt, hvis man tager, det tror jeg, vi gjorde sidste år, vi slagtede ind og har en lille, jamen, er der noget i den skål der? Altså, prøv lige at fylde en halv liter vand i sådan en skål. Jamen, Der står vist en der. Ja, Kan du men ikke der lige er sprit fylde i. en halv liter Ja, det er i skålen Der er af? sprit i. Nå, der er Jeg sprit i. finder lige en anden. Ja, det er fordi, den vil så, ja, det er også ved kvæg og svin. Hvis der er lungebetændelse, ikke også, så vil sådan en flyde til bunds, vil der kommer ophobning af sekret i lungen, så vil den synke ned på bunden af sådan en vand, altså hvis den putter den i vand, ikke? Hvorimod den friske lunge, den vil svømme ovenpå, den er luftfyldt, og det er den normale lunge, den vil, nu kan vi lige teste, om det så også passer. Så den er ikke god. Ja, altså, jeg vil jo Den ikke... er nok revet i stykker. Det kan være, at den er revet lidt i stykker. Ja. Men altså, de der luftsække, jeg ved ikke, om I så har fået det hele ud. Jo, nej, der sidder en betydelig del. Ja, han har sagt, jeg ved ikke om alle. Nu er der ikke så mange, der lige kan se, men det er den lyserøde der. Den sidder sådan oppe imellem ribbenene, ikke? Jo. Eller de sidder der. Det er de der luftsække, det lyserøde der, ikke? Hvordan får de lungebetændelse? Lungebetændelse. Ja, men det er jo igen altså luftindtag, indåndingsluften, ikke? Ja, hvis den ikke er god nok. Ja, hvis der er, ja, skal vi sige, virus og bakterier i indåndingsluften, så kan de jo altså få lungebetændelse, ikke? Ja. Ja, der findes talrige former for viruslungebetændelser, især ved høns. Hvad gør man, hvis de får det? Ja, så giver man dem antibiotika. Man kan for det første vaccinere dem imod det. Ja. Der aviær, altså, hvad hedder den? Aviær pneumoni, tror jeg den hedder. Altså en fugle, skal vi sige, influenza eller fugle lungebetændelse, den kan man vaccinere imod. Og hvis det for at forebygge virusangreb, bakterielle infektioner i lungerne, kan man behandle med antibiotika i drikkevandet, så vil man tage noget flydende penicillin og hælde i dyrenes drikkevand. For eksempel har jeg behandlet 15.000 fasaner et sted. De har nu fået noget, der hedder luftrørsorm. Noget vi kalder gabes. Det er sådan en snylter, der sidder der. Nu er hovederne røget ud, men den placerer sig op i luftrøret lige efter munden, altså i svælget der. Og hvis ikke de der snylter de bliver behandlet, så dør fasankyllingerne. Det er især kyllinger, sådan det er et fasanarbejde, der kommer i. Og en dag, der måtte jeg helt til Hobro for at hente medicin til dem, for de havde det ikke ved de lokale apoteker. Og den her gabes, altså, så sidder kyllingerne sådan her, til sidst så dør de af åndnød, hvis ikke de bliver behandlet. Det er sådan en snylter, der lokaliserer sig op i luftrøret. Men 15.000, det er mange kyllinger, der lige skal behandles her og nu. Er det i fodret, eller sådan i Ja, det er så også i drikke. Ja, det er faktisk begge dele. Nogle gange blander vi det op i fodret, og andre gange i drikkevandet. Vi skifter lidt med medicinen, ikke? De kan også få noget diarré og sådan noget, og så skal de have noget antibiotikum opløst i drikkevandet. Og alle kyllinger, så længe, eller fasankyllinger, ællinger, de vil jo gå hen og drikke det sidste, de holder op med. Altså, hvis de bliver syge, så holder de først op med at æde, men de bliver ved med at drikke. Og så når de bliver rigtig syge, så holder de altså også op med at drikke. Og når de holder op med at drikke, så dør det kort tid efter. Ja. Sådan var det vist. Men det er en ordentlig flok, når der er 15.000 fasaner. Ja. Ja, det er det. Har de ikke noget immunforsvar? Sådan noget? Jo,
Det har de jo. Det har de jo. Jeg overfor. Ellers så vil de jo dø ret hurtigt af diverse infektioner, kan man sige, ikke? Ja, det har de. Det er sådan måske svært at forklare, men gå ud fra, at alle levende væsener har en eller anden form for immunforsvar, ikke? Men er det så ligesom med kalvene? Altså, de skal jo have råmælken fra moren, eller bliver de født med deres immunforsvar, ligesom vi gør? Ja, det var et godt spørgsmål, fordi altså kalvene, og det gælder jo også menneskebørn, nu har jeg en datter, der er jordmor, og så sent som i går, så vi har diskuteret det der med råmælk og modermælk. Altså en kalv, den kan optage råmælk, eller få gavn af råmælken i 36 timer efter fødslen. Det hedder så i lovgivningen, at den skal tildeles råmælk inden for 6 timer efter fødslen. Det vil sige, hvis den kalver kl. 8 om aftenen, så skal bunden med senest kl. 2 om natten have givet den første råmælk. Det er fordi tarmporerne på en kalv står, altså i råmælken er der globuliner, makroglobuliner, altså nogle kæmpe store molekyler, proteinstoffer, antistoffer, ikke, også, som kan passere kalvens tarmsystem og gå ind i vævet. Ja. Og de antistoffer, globuliner, de bliver selvfølgelig i nogen grad ved at være i mælken. Men efter 36 timer, så lukker kalvens tarmsystem af. Altså så kan de ikke, forbliver de der globuliner i tarmen. Så opsuges de ikke i kroppen. Okay. Det vil sige, de passerer bare ud med afføringen. Ikke? Ja. Så det er ret, og ved kvinder er det, jeg mener, nej, det var vist 2 døgn, min datter, hun sagde, at da den første modermælk, der kan barnet altså optage de globuliner, antistoffer, i 2 døgn efter fødslen. Ja. Så det er ret så vigtigt med modermælken. Vi hørte også dernede fra Filippinerne, hvor der var stormkatastrofe eller tyfon, at der var, jamen jeg hørte på et tidspunkt, var 35.000 kvinder, der skulle føde i den nærmeste fremtid. Og hvis ikke der kom hjælp til med modermælk, altså så ville det blive noget værre noget, så ville der dø rigtig, rigtig mange børn ved, at de ikke fik den der modermælk. Fint nok. Men det var, ja, og så hønsene og fjerkræet i det hele taget, om hvorvidt de har, altså optager antistoffer, de har jo ikke nogen, de får jo ikke modermælk. Altså, var det ikke dig, der stillede spørgsmål? Altså, okay. Ja, altså jeg vil umiddelbart vurdere retter. De får jo ikke modermælk, og de har noget i en blommesæk, om jeg så må sige, med fra fødslen af. Yes. Antistoffer fra moren, ikke? Så det kan man næsten kalde deres modermælk. Det kan man kalde det deres modermælk. Ja, den vil de... Madpakke. Madpakke, der er med på turen for. Der er ikke... Der er hverken øvre eller dige muligheder, og der er ikke noget som helst mælk af nogen art, så de må klare sig med det, de får med i blommesækken. Den der blommesæk, der de kan leve af det om 2 døgn? Jo. Det siger når vi får kyllinger. Ja, det er rigtigt. De har en madfødt, madpakke eller depot, det kan man sige. Ja, det er jo meget proteinholdigt, og givetvis også fyldt med antistoffer, som kan, sådan har noget at stå imod med. Ja, men ellers så er de jo, jeg tror sidste år har I svitset dem lidt, fordi det er jo så lige det slagtemæssige og hygiejniske. Så tager man lige sådan et gasblus. Ja, men I har måske svedet dem lidt, eller? Ja. Nej, ikke dem alle sammen, eller hvad? Den der ser ikke ud, som om den har langhåret. Nej, den er vist ikke lige fin. Men jo, den der over, det var også sådan. Men der er vist... Men de er ellers rigtig fine og godt i stand og velfodret, fordi altså, der er brystmusklen her. Det, nogle gange, hvis vi skal behandle, det kan også være en påfugl, eller tit behandle påfugle mod diverse sygdomme, og duer for den sags skyld, så giver en indsprøjtning her i brystbenen. Der er jo sådan en kam her, den skal man lige passe på. Det er jo
en del af brystbenet, der ligger. Men så ligger nogle kæmpe store, fine muskler her, hvor man sagtens kan give dem en intramuskulær indsprøjtning. Den der, den er ikke for fed eller for mager? Nej, jeg synes, den er utrolig passende, den her. Der må da godt være lidt, for der er ikke noget bedre end andet fedt at smøre på rugbrød, vel? Så Men du tænker på dyret? Nå, på dyr. Ja, men egentlig, altså, det er jo både vi mennesker, vi må ikke blive for overvægtige, men altså, et eller andet sted tror jeg egentlig ikke, der sker så meget ved eller og fjerkræ, at de... Nej, det er langt mere til den anden side, at de mager af. Ja. Så er der, dels skal de nemmere blive syge og dø, og dels så er det jo heller ikke ved at konsumere en mager kylling. Den er nærmest kun... Altså, jeg er der også selv stået på fjerkræslagterier, og jeg er altså nået år tilbage, men altså, de passerer jo på sådan et bånd, en conveyor kalder man det, og der kommer jo et eller andet 1000 i timen også. Man skal kigge godt efter. Vi stod over i Gedve, indtil det lukkede tre dyrlæger side om side, og altså, så skulle vi, altså du kan slet ikke nå at se dem alle sammen. Men altså, efter nogle dage, så vendte man sig til, altså, lad os nu tage de 3 her, de kører, så skulle jeg tage den der, og så nummer 4, kan man sige. 1, 2, 3. Og så næste dyrlæge, han tog den her og nummer 5. Og tredje dyrlæge, så nummer 3 og nummer 6. Altså, man vendte sig faktisk til, at den der så jeg, og den der så jeg overhovedet ikke. Så jeg den her. Altså, det kunne man godt, hvis man gav sig til at kigge på dem alle sammen, så blev man bare fuldstændig blæst i hovedet. Men hvad kigger I efter? Ja. Altså, hvordan kan man